Jesper Krohne, et stort smil på dine læber i dag. Ja, altså, det er, når vi spiller godt, så er jeg glad. Når vi så vinder samtidig med at spille godt, så er jeg endnu gladere. Men vi stod og snakkede om inden kampen, at det vigtigste var her, at vi viste os selv, at vi ikke behøver at være bange for et zonepres og en zone i 40 minutter, men at vi, tør spille, og vi gjorde det fantastisk. Fulgte vores angrebsgameplan, men det vigtigste af det hele, det var vores defensive gameplan, og den blev holdt til 99%. I går også ud og kan berøve noget bukserne. Der er nogle spillere, som virkelig går ud og bare smider sig på jorden, kaster sig rundt, tager steals. Det er jo det, der skal til. Og det er det, vi kender. Og vi ved hver gang, Maria, hun dækker hårdt op. Vi ved hver gang, Christine dækker hårdt op. Men når alle andre så går ind og giver den gas. Emilie Bornemann kommer ind og overtager fuldstændig den energi, de andre har lagt for dagen. Jamen, så lægger vi et voldsomt pres på de andre. Det var en del af gameplan, og jeg er mega glad for, at vi udførte den. Og som jeg startede med at sige, vinde og tabe, det kan du ikke altid selv kontrollere. Men at vi spiller så godt, og vi kæmper så godt, det var vigtigt for mig, og jeg tror helt sikkert, det var vigtigt for holdet at se, at vi gør det på den måde, som vi gør det i dag. Så har vi ikke noget omkring Lemvig i weekenden. Ingen til? Ja, Lemvig i weekenden. Ja, og der skal vi jo lige restituere i morgen, og forberede Lemvig-kampen på fredag. De har lige slået Stevnsgade også, så det er jo ikke fordi, vi går derop og tænker, at det er en walkover, det er det overhovedet ikke. Lemvig har en lidt smal trup for tiden, men hver enkelt spiller fra Lemvig er god og kan både skyde og drive osv. Så der går vi op og prøver at hente en sejr med hjem, som vi kan. Men spillet og attituden og det, vi viser, det er første prioritet. Og jeg er ikke helt lavet matematikken, men en sejr i den kamp betyder vel, at vi har vundet gruppen, ikke? Jo, og sejren i dag betyder, at vi helt sikkert er videre i gruppen. Men det må ikke være en sovepåde, som Rudi fra Frederiksborgsvis lige pludselig spurgte om. Vi skal jo forberede os selv mentalt internt, og vi skal motivere os selv til at fortsætte at spille en kamp ad gang. Og så må vi se, hvem vi skal have i en semifinal. Jesper, vi ses i Lemvig i weekenden. Det er jo så, Mads. Vi ses.